Teatersløjfen er en sund forening, som har hovedinteressen i at spille amatørteater. Og hvis man har lyst til at dyrke fællesskabet, det at blive beæret med at høre sammen til nogle andre, det at blive beæret, at man er noget, så er det simpelthen Teatersløjfen, man skal være med. Det er skønt at være ude i sløjfen. Jeg kan ikke sige andet faktisk. Jo, jeg kan sige, at fællesskabet er fantastisk. Altså, teaterstykken, det er jo en del af det. Men de mennesker, man møder ude, det er en anden del af det, som gør, at det bliver dobbelt så godt, som det allerede er. Så hvis man er vild med teater, så bliver man dobbelt så vild med det her, fordi de venner, man får, og det fællesskab, der er herude. Kaffe. Man får kaffe. Men sløjfen, den har jo sådan set det hele. Altså, den giver en nogle personlige udfordringer, men det giver også en udfordring at samarbejde med andre mennesker, og altså, der er muligheder for alle. Også bare det, for nogle er det jo en stor ting at bare komme ind og få en enkelt lille replik, eller bare danse lidt. Så sløjfen, den rummer sådan set det hele. Der er ingen, der er vigtigere end andre for at få sådan et stykke herop. Det er et stort samarbejde. Alt slik og sodavand, og det synes jeg skuespillerne bag ved scenen, og det er der, jeg vil være oppe ved kaffehuset. Ja, og jeg startede i sløjfen for 14 år siden på scenen, og nu er jeg mest bag ved scenen, men brænder rigtig meget for skuespillet stadigvæk. Jeg spiller saxofon, og jeg spiller klaver, og så er jeg dirigent. Det er bare så hyggeligt. Folk, de er søde, og vi har rigtig god stemning inde i vores lille boks, så det er bare dejligt. Og ja, der er bare god stemning, og folk er glade og får en øl bagefter og sådan nogle ting der. Ja, hej, jeg hedder Inge Maria. Jeg er regissør for første gang i sløjfen. Og det er meget spændende at være med, men jeg vil også sige, at det er noget af en udfordring, når man ikke har prøvet det før. Men ja, så møder man jo samtidig en masse søde mennesker. Både skuespillere, som også er skide dygtige, synes jeg. Det har været flot at se. De er dygtige. Ja, det er rigtig sjovt at være med. Jeg hedder Linda, jeg er med i sygegruppen, og det har været skide spændende, og vi har været 8 til at sy, så det har været lækkert at møde nogle andre mennesker, der også syr. Det er rigtig sjovt at være med til at sy bagved, og man lærer noget af de andre. Og jeg har været med i sløjfen 2 gange, eller det her det er mit andet år. Og jeg synes det er mega fedt, fordi at man bare kan stå ude på scenen, og sådan så er der publikum, og de klapper en og sådan noget. Det synes jeg bare er helt vildt sjovt og fedt. Og jeg glæder mig til at komme til optagelsesprøve næste år. Og jeg synes også det er fedt, at der er så mange, der har meldt sig til, og også det der med frisører og sådan noget, og sminkerende. Og de gør det også rigtig, rigtig godt. Jeg synes, at man får helt vildt mange venner. Jeg har også fået en bedste veninde, som hedder Emilie, og vi går også rigtig, rigtig meget sammen, og også alle mulige andre, og man får andre folks numre og sådan noget. Det synes jeg er rigtig dejligt. Jamen, det er jo bare mega fedt at være med herude, når man elsker at spille skuespil, og være med til at sætte sådan et kæmpe stort projekt op sammen. Hvis man har lyst til at prøve noget, der sådan kan gå over dine grænser. Ja, det er jo første gang begge to er med. Ja. Så får du sådan et par hovedroller smidt i hovedet. Det er jo altid lækkert. I hvert fald en udfordring. Ja. Meld dig til sløjfen. Kom med sløjfen. Så det er fedt. Det er skide godt.